Trehjulede problemer. Cool! Nu mangler der bare sådan nogle flammetegninger. Perfekt! Hvad skal det der forestille? Jeg skal være med i sæbekassebilvæddeløbet, din tøsedreng. Jeg troede, sæbekassebiler skulle være lavet af træ og have barnevognshjul på. Har du læst reglerne, Wayne? Nej, det er kun noget, alle tøsedrengene gør. Wow! Det var en flot trehjulet, søn. Det er ikke en trehjulet, det er en sæbekassebil. Nå, ja. Hvor har du egentlig gjort af alle grillkålene, Wayne? Jeg smutter. Hej! Min far hjalp mig med at lave den. Da han var dreng, vandt han sæbekassebilvæddeløbet 7 år i træk. Men hjulene er sømmet fast, Tony. De kan ikke dreje rundt. Det skal de heller ikke. Far lærte mig en hemmelig sumpteknik med at smøre hjulene. Virkelig? Hvad er det? Det er en hemmelighed, Lucian. Hvis det slipper ud, har sumpbørnene ikke den fordel mere. Hvis Wayne vidste det, kunne han vinde. Jeg ville aldrig fortælle Wayne noget, Tony. Nej, men det er bedre, hvis du ikke ved noget. Er det her løbet er? Jeg vil være med. Beklager, knægt. Ikke på en trehjulet. Det skal være en hjemmelavet træbil. Den er lavet af træ. Hvad er der galt? Er den for hurtig, vare? Det er sikkerhedsgrunde, min ven. Her. Læs selv reglerne. Jeg har ikke brug for regler. Jeg laver mit eget løb. Mit eget trehjulsløb. Rørene på plads, og vær så parat med sneglene. En spion? Jeg sagde jo, det var en god idé med de fælder. Lucian! Sådan skal du ikke tale til mig, Tony Parsons. Jeg hørte godt, hvad I sagde. I udnytter sneglene til at vinde løbet. Nej, Lucien. Det har du helt misforstået. Vi bruger ikke snegle. Vi bruger sneglebark fra piletræerne. Det er meget slimet. Super trehjulsløb i dag. Storbakken i Sæbeby. Kom bare, hvis du er sej og ond. Sæbeby har stadig et hul. Det er utroligt, vi er født her, mand. Pokkers! Okay, Tony. Du er præcis ved startlinjen. Hey, Tony! Du skal meldes til her. Det her er barskt, selv efter sumpstandard. At bruge levende snegle som ski. Hvor bliver de af? Det her er ikke et biker-rally. Hvor ser I seje ud? Ja, og du ligner bare en lille dreng. Det er jeg ikke. Jeg er bare kort. Hvordan kan det så være, at du kører på en lille drengs trehjulede cykel, hva'? Motorproblemer. Du skal ikke prøve at lave nummer med mig, knægt. Har du sat den plakat op? Nej. Den her plakat punkterede mit forhjul. Er du punkteret? Jeg tror, jeg har et reservehjul til dig hjemme i stallen. Stallen? Ja, nemlig. Der kan I hænge ud, hvis I mangler et sted at være. Har du noget bryg hjemme i stallen, knægt? Bryg? Ja.
Frem til stregen. Parat til start. Kør! Har du fyldt sneglekassen, Tony? Lucian. Hej, far. Jeg har nogle venner med hjem. Store drenge. Jeg mener, vægtløftning, I ved, hygge jer. Velkommen til stallen, mand. Nervemand møder dødsrobotten. Fedt nok. Jeg prøver lige at finde dit dæk nu. Wayne Krampe! Det er min mor. Hvad tænker du dog på? Hvordan kan du finde på at lægge grillkål ned i vasketøjskurven? Hold da op! Vasketøjet var alligevel beskidt. Nu skal jeg nok lære dig nogle vasketøjsmanerer, unge manden. Hør så efter. Du vasker selv det her tøj, du har lagt grillkål i. Men mor... Det er til dig, sukkergris. Puff, han fik ham. Okay, knæks, nu kan det være nok. Hvor er det dæk, du lovede mig? Jeg var lige ved at lede efter det. Okay. Prøver du virkelig på at gøre mig til grin, knæks, hva'? Nu, det dufter af barbecue. Ja, det er nemlig barbecue. Har I lyst til at spise med? Lucian, vores nabo, du står anklaget for sneglenapning. Hvad har du at sige? Sid ned, store drenge. Og hvad så med det bryg, du lovede os, hva'? Ja. Wayne Krampe! Her. Her er jeres bryg. Han tror åbenbart, at han kan lave grin med os, mand. Tak, jeg smutter. Kom så her! Tak for skænken, knægt. Men hvor bliver mit forbandede dæk af? Skidt mas! Hjælp! Skidt mas! Ja, hvad? Undskyld, knægt. Ja, undskyld. Vi kunne jo ikke vide, at du var ven med Skidmas. Så er det pludselig noget helt andet. Er de fyre dine venner, Joe? Nej! Og de er heller ikke mine børn, så dem taler vi ikke om mere. Ja, okay, ja. Lucian, vores nabo, du er blevet fundet skyldig. Og det er vores fælles beslutning, at du skal tilgives. Lucian, din første retssag. Du er ved at blive en stor dreng. Ja, du er faktisk næsten et rigtig sumt menneske nu. Og du tog altså fejl om det med sneglene. Vi gør dem ikke noget. Snovskegle afgiver bare en hel masse slim. Hvor har du gemt dem? Mit undertøj ligger der, Tony. Hvad skal jeg gøre? Gå uden undertøj. Hvad? Det er faktisk dejligt.
Hjertebanken. Wayne Manse. Det er bare så romantisk, når du følger mig hjem fra skole. Nej, det er ikke. Hvornår får jeg lov til at sidde i din fars nye XT7000, som du lovede? Fedest. Hej, Wendy. Hej, Wendys ven. Hans navn er Wayne. Hej, Wayne. Bilpiger. Ærgerligt. Chaufførens datter har travlt. Wayne, vi kan gå ind til mig og lade som om vi sidder i XP'eren, eller hvad det nu hedder, om natten. Kan ikke. Har ondt i maven. Den bøf med smeltet ost var lækker sukkergris. Det er da godt, der er nogen, der kan lide min mad. Mor, jeg er altså vegetar. Og der er jo ost på den. Du er simpelthen bare så kredsen, er du. Sig nu ikke, at du også er vegetar, Wayne. Jeg er ikke sulten. Tror I ikke, at han har feber? Jeg går op på mit værelse. Der var ikke noget i vejen med ham, før han kom hjem fra Wendy. Men nu lige lidt, elskede. Da jeg forelskede mig i dig, mistede jeg også appetitten og sad og kiggede op i loftet. Jeg tror, at Wayne er forelsket i Wendy. Du må hellere tale med ham, skat. Manden til manden. Mig? Hvorfor kan du ikke gøre det? Når en cowboy rider ind i byen, så han ser sheriffens datter, så får han måske en følelse indeni, han ikke har haft før. Er du med? Nej. Okay. Det var godt, vi fik snakket om det. Mor og far siger, at du er forelsket i Wendy, og at du gerne vil være hendes kæreste. Hvad? Jeg elsker ikke Wendy. Eller nogen anden. Især ikke Wendy. Gå! Hvad er der blevet af din sædvanlige glubbende appetit, Wayne Basse? Jeg føler mig syg. Ved du, hvorfor Wayne ikke kan spise noget? Han er forelsket. Er der en, du skal følge hjem fra skole i dag, Wayne? Vil du med mig hjem og lege i dag, Wayne? Nej! Vi kan da kigge på biler igen. Så det her er altså den store limo, og det her er den lille limo, og den her er slet ikke nogen limo. Det er en... XT7000 fra 0 til 60 på 5 sekunder. Okay, Johanne. Pus fars motorcykel eller sådan noget. Motorcykel? Vil du se den? Kom, så skal jeg vise dig den. Det kan være lige meget med den maskine. Wayne Krampe, du rødmer. Er der noget, du vil spørge mig om? Wow! Når vi er alene. Nå, hvad kunne du se? Wayne er forelsket i en bil, ikke? Nej, han er forelsket i en pige, der lugter som en bil. Og hun hedder Joanne. Han ved det sikkert ikke engang selv. Wayne har garanteret aldrig været forelsket før. Wayne har aldrig nogensinde følt noget. Lige der. Wendy fortalte mig, at hun så blå bobler af et eller andet, der trængte ned i lakken. Det ligner polish her. Se, der er ikke noget galt. Nå, men lad det ikke gentage sig. Vil du prøve min test og se, om du er noget specielt, Wayne? Nej. Det er et videnskabeligt projekt. Jeg undersøger, om folk kan kontrollere deres hjerterytme. Det kan seje folk, Wayne. Altså bankrøvere og forskellige racerkørere. Kan de? Aha, helt sikkert. Men hvis du ikke vil prøve den, så... Okay, tøsedreng. Test mig. Jeg er super sej. Det ved du godt. Okay, så begynder vi.
Hvad skal det der forestille? Wendy Winkel. Og det? Joanne. Se lige den hjertebanken. Og så se hans røde kinder. Du er forelsket i Joanne. Nej! Få det til at gå væk! Jeg vil være sulten igen! Du skal ikke se på mig. Hvis du havde glemt at skylle ud i toilettet, så skulle du da bare have ringet Wayne. Men er det ikke bare en undskyldning for at være alene med mig? Og spørge mig om noget helt andet? Du har ret. Kan vi gå ind i garagen og se motorcyklen? Ja. Så, Wayne. Nu er vi alene i garagen. Måske havde du et andet spørgsmål, du ville stille mig? Okay, Wendy. Tror du, Joanne vil gå ud og danse med mig, fordi jeg er forelsket i hende? Hej, Wayne. Det kan vi godt. Okay, tak. Jeg må gå. Hej. Wayne, det er til dig. Det er en pige. Bilpigen? Hvordan ser jeg ud? Kom så, Lucien. Lad nu Wayne have lidt privatliv. Hallo? Du har lagt på, de skvat! Hallo? Hey, Wayne. Nå, er det dig? Jeg ringer for at høre, om du virkelig elsker Joanne. Ja! Yeah! Så må du hellere komme over til garagen med det samme. Wayne! Og Joanne skal måske rejse væk herfra, fordi min far synes, at hendes far laver noget elendigt arbejde. Det stinker! Det er derfor, jeg skal bruge dig til at ødelægge limousinen, så han kan lave den og vise, hvor dygtig han er. Mon ikke. Ødelæg den totalt, Wayne! Og lad mig hjælpe dig! Jeg har travlt, Rawlings. Min klokken 10 er flyttet til klokken 9, og min klokken 10:30 er flyttet til... Måske skulle vi hellere tage den lille limo i dag, herre. Jeg har jo sagt, at jeg er travlt, Rawlings. Sæt dig så ind og kør. Men, far! Hvad er meningen med det her, Rawlings? Jeg prøvede at sige det her. Der er øvet hærværk mod bilen. Hvad er det? Det fløj op fra motoren. Du godeste! Det er et bånd. Det tilhører min lille Wendy. Jeg gjorde det kun, fordi jeg elsker Wayne. Men han elsker slet ikke mig. Han elsker Joanne. Jamen, det er også synd for dig, min lille smørblomst. Jeg ved ikke, hvorfor han kan lide hende. Hun er altid beskidt og har også beskidt tøj på. Hvorfor skulle jeg dog stå i vejen for deres kærlighed? Far, kan jeg få nogle penge? Sådan skal det lyde, skattepige. Lykken er nemlig noget, din far kan købe til dig. Tak, fordi du hjælper mig med håret og sådan, Wendy. Men Du ser godt ud, Joanne. Du får bare svært ved at ophidse drengene, når du ser sådan ud. Hvor er Joanne? jeg står lige her. Du lugter ligesom et jordbær. Wendy hjalp mig, så jeg kan se pæn ud, når vi skal danse. Nej, ikke rød. Rolig som en bankrøver. Fedest! Ikke mere kærlighed. Jeg vil have pizza! Nej, hvad har du dog gjort galt? Det var en hurtig dans i aften, Loverboy. Jeg vil aldrig forelske mig. Nej, heller ikke mig.